Så er vi der. Nu venter vi, du kan på mandag det der jo. Og på nakkebanen. Nej, så fordi, for eksempel min søn, han kan både med højre og venstre, det kan jeg simpelthen ikke. Det låner jeg lige. Åh, det er fint. Ja. Så lægge den op på nakken. Det var alle et lille spørgsmål, ikke? Ja, så skal den op på nakken. Så kan jeg ikke forkæmpe. Så skal den op. Ja. Sådan der. Ja, ja.